Hej. Jeg stiller jer 2 hurtige spørgsmål. Yes, vi er klar. Hvad kan I godt lide ved at lave YouTube? Jamen altså, jeg synes, det er meget givende at kunne vise, hvad man laver i sin hverdag, og give kærlighed, og forhåbentlig inspiration, og give noget til andre mennesker. Helt sikkert. Og så er det jo sjovt at komme ud og møde dem, der ser vores videoer. Ja, og vores kollegaer. Kollegaer. Ja. Det er meget sjovt på YouTube. Hvordan får I jeres videoidéer? Hvad sagde du? Hvordan får